Ja, ham ja. Så har jeg egentlig haft de her minidiske stykke tid, og det er de mindste af dem, jeg taler om. Jeg har også større disk. Jeg vil egentlig prøve at vise jer de mindste af dem, og så lige ganske kort knytte en kommentar til dem. Både sådan, hvordan de performer, og hvordan lækkerheden er omkring det. Også det der med at tage disk ud og i, og så videre. Den første af dem her er den, som jeg pakker ud fra helt ny af, og det er selvfølgelig den, der er så specielt for mig, fordi den oplevelse, der har været at pakke en ny minidisk ud, som er 20 år gammel eller mere, det er så fantastisk, helt sikkert. Så den her er virkelig en super, super fed maskine. Det er en MZ N707 i den her flotte blå udgave, og den kører helt fantastisk. Den har stadig sit opladelige batteri, og den holder strømmen fint på det her gamle batteri, der er fulgt med, og det er altså det er toppen. Så, og lækkerhed, det hele, altså den får point på både hvad skal man sige, hvis man kan give den for nu kalder jeg det lækkerhed, men altså sådan for, hvad skal man sige, oplevelse, byggekvalitet, eller hvad man vil, så får den i hvert fald topkarakter. En mega fed maskine. Så den ligger helt klart øverst. Og så normalt vil man sådan gå ned i rangstigen, men lad os tage bunden med det samme, så sådan helt en anden boldgade. Der har vi også en blå en her, som sikkert ikke fejler noget, men den er ufatteligt slidt og dårlig. Altså, den åbner enormt dårligt. Knapperne sidder og dingler frem og tilbage på den. Hvis man prøver sådan på at sidde og røre ved den, så er de helt løse, og ja, det må være det tætteste, man kan komme på bunden i den her sag. Så og den her disk, det er ligesom den, der har været med til at fortælle mig, at jeg i hvert fald aldrig mere køber noget, der er så slidt. Jeg har endda prøvet på at få den rimelig shined op. Men det er en MZR500, og den kan godt spille, men man skal passe på, hvad man sætter skiven i, og sådan. Så det er virkelig bunden. Så ligger man en hel masse ind midt imellem det hele, og hvis vi tager den underlige, altså sådan den mærkelige, så kommer vi op i den her, og den får point for at være meget, meget anderledes. Altså, jeg ved ikke, om man har haft en skør dag på kontoret, da man har bygget den her, fordi i virkeligheden, hvis man prøver at se på det, formen, hvis jeg lægger den sådan her, så burde fronten jo være heromme, hvad den ikke er. Men det er en MZE300, den her, og den er altså som sagt helt omvendt af hele verden, han har sagt. Den har sin kasse her bagpå, hvor man jo normalt ser på forsiden af de her ting. Så det gør den meget specielt. Lydmæssigt så får den ikke særlig høj karakter. Den spiller ganske udmærket, men det er ikke noget, man falder på røven over på ingen måde, slet ikke. Så den er mere spøjs end ja. Så derfor så er den rigtig fin. Kigger vi så på det næste, sådan min nummer to disk, som er speciel på alle mulige måder. Det handler altså ikke kun om lyd, det handler også om, at den spiller ganske udmærket, den her. Men her handler det altså også om, den feel, der er omkring, når man rører ved det, altså lækkerheden i den, og når man åbner den og sætter skiver i, så er den her, den kommer helt klart på andenpladsen. Den er super, super fin, når man rører ved den. Det er jo metalhus, og altså, men lydmæssigt, så er det ikke den, der scorer højst, trods det, at det er en mega, mega fantastisk maskine. Så har den en anden svaghed, som jeg jo påpeger, det er, at vi skal også kigge lidt på sådan med batterier. Her har man opladelige batterier, der har man det her tyggummibatteri, som jo er en plage et eller andet sted, så jeg kan få ud i de her. Men dem kan man heldigvis købe nu, og man kan lade dem op. Jeg har fået oplader til det, så det er egentlig okay. Jeg har tre batterier til den her, og jeg har faktisk flere, der kan bruge det. Men her kan man altså ikke erstatte. Der kan komme en sådan det, der hedder en plastikanordning herom, sådan en sidecar, ligesom en sidevogn på. Og der kan man altså sætte almindelige AA-batterier, så man kan godt bruge den stadig. Den er bare ikke smuk mere. Det ødelægger det flotte design. Så har vi nogle
som egentlig er smukke i form. De har bare ikke nogen skærm. Altså det kræver, at man har en fjernbetjening med, altså hvor man har et lille display i, for ellers kan man ikke se, hvad det er for nummer, man spiller. Man kan bare tænde for den, og det er sådan nogle, det har været nogle, altså man har skulle lave nogle minidisk, som ikke kostede så meget, og det har så været nogle af de her. De siger for øvrigt ganske nydeligt, en god lyd der i, og selve disken er faktisk, for det første så kan den åbne helt vildt højt, altså i forhold til de andre. Man kan næsten få en hel hånd ind i den og rense, hvad hedder det, hvis man vil rense, hvad hedder den, laseren og sådan noget i den. Det er egentlig ret sjovt, men så det er sådan også et eller andet sted lidt et plus. Minuset er, at den er svag i låget her, det bliver noget dallerværk, og de her låg er, det er mine hadelåg nummer et, fordi det der med, at man skal åbne dem og skubbe dem op, og de er ikke, lige snart der er et pres på batteriet, de er så lallert, altså det er sådan noget fesen måde, de er lavet på, og det kan sagtens laves ordentligt, det findes der på nogle af de andre, men her, ja, svagheden ved den her, spiller godt. Så har vi af andre mærker, smuk maskine faktisk, en rigtig, rigtig smuk maskine, det er JVC, og JVC, de er jo, vi kender det, de laver nogle fantastisk gode produkter, de ligger jo tæt op ad Sony, synes jeg. Sony er mesterne i forfinelse, og det kan man også godt mærke på den her, når man åbner for den, så er den ikke helt samme, altså den ligger ikke op i hak på samme måde, den går sådan lidt træ i det, når man prøver på at lukke den også, så er det sådan lidt, ikke, altså, man skal lige have ved begge sider og sådan noget, så det ved jeg ikke, om det er en svaghedstegn ved JVC i hvert fald, men maskinen her er fundet til en kanon pris, og igen, så hvad kan man sige, hvad er så minuset ved det? Jamen, det eneste minus, der er ved den her, det er, at det er egentlig strømmen. Altså, igen, så har vi det problem, der ligger i, at når vi har de her, så har vi nogle mærkværdige batterier, og her er det virkelig sådan et stort, meget, meget underligt batteri, som gør, at man ikke rigtig kan bruge. Du kan ikke købe sådan en batteri mere, det er nærmest umuligt. Så hvis du vil have det her smukke, som jeg jo egentlig går op i, altså det design, så er der ikke noget sjovt ved, at jeg skal have en pakke ved siden af, hvor du skal putte et eller andet kæmpe klump på maskinen eller sådan noget, for så bliver det bare så grimt det hele, ikke? Så man er nødt til at finde en løsning på det, hvilket jeg så har sat i gang med at lave de her små adapter, hvor man tager sådan en lille adapter, for det er faktisk form på batteriet, det I kan se her. Det er den, der passer ind i, hvis man sætter den her ind i maskinen. Hvis jeg ellers kan, jeg skal lige prøve at sætte den rigtigt her. Sådan der. Jeg skal faktisk bare vende den anden vej. Sådan der. Og så sidder den egentlig inde her i. Og så på den måde, så forlænger man faktisk det her lille 3A-batteri. Men det skal lige siges, at det er ikke det originale altså lithium, jeg har fået nu, det er bare et 3A almindelig batteri, jeg sat i for at prøve det af, for sådan det passer. Men når jeg får de andre hjem, de er 3,6 volt og 650 milliampere, og det gør egentlig, at jeg kan bruge dem i den her holder. Den går så ned og danner forbindelse, og så kører det egentlig. Jeg satser i hvert fald på. Jeg har som sagt ikke prøvet det af endnu. Og så vil jeg sige, så har jeg egentlig løst batteriproblemet til den her smukke lille maskine, som har en usædvanlig ting i forhold til de andre. Den har det her jog-hjul her, ikke? Ligesom vi kender det på Apple Watch og så videre, ikke? Der er også en lille hjul, man kan skrue rundt på med menuer og sådan noget på den måde. Og det er egentlig ret unikt ved den her. Se, sidst, men ikke mindst, og den kommer ikke på, fordi den er den dårligste, tværtimod. Den her lille maskine er også i den der plastikstil, som vi så noget af det andet her, altså noget eller det her, det var nok metal, den her, men det var egentlig den her, jeg viser, det er også plastik. Det behøver ikke at betyde, det dårligt. Altså den her maskine, som er en MZ N505, er egentlig særdeles okay på alle fronter. Altså det er en letvægt. Det er en type R, det er en MZ N505 som sagt, og det er sådan en MD, altså net. Og det betyder, at man kan optage med det, der hedder LP, altså længere tids optagelser, godt nok i ringere kvalitet.
når man smider en super god altså en kvalitetsoptagelse ind i den her, smider på høretelefoner, så får man den fedeste lyd ud i den her. Den spiller så fantastisk lækkert i, ja, måske er det faktisk en af de bedste af de her små, jeg lige har vist jer, altså det, den bedste lyd, der er. Selvfølgelig konkurrerer den jo med den her, og den har jo også suveræn lyd, men det overrasker mig faktisk rigtig meget med den her, og den er nu i en super god stand. Jeg har poleret ridserne væk på den og sådan noget, så den er faktisk blevet rigtig, rigtig fin, og jeg tror, den kommer til at koste mig 300 kroner. Det er egentlig en fair pris for en god lille maskine, så det var en af dem, jeg måske godt kunne anbefale, hvis man kan få dem til noget af den størrelsesorden, så N505. Det er for øvrigt en sjov ting angående alle de her priser på tingene, fordi det er jo nogle gange, så vil vi godt give meget for, det kommer an på, og hvad er meget og sådan, ikke? Altså, man kan være heldig at få et super tilbud, og det for eksempel den her maskine er den helt gode historie på alle parametre. Super lækker pris, helt ny at kunne pakke ud. Fik en mega fed skive med, og tak for det, Torben. Du har virkelig givet mig en god start på Mikrodisk her, så ja, den bliver svær at slå, det er der ingen tvivl om. Jeg ved godt, man kan finde dem her til 1.500 kroner på den blå vis, brugte og så videre, men både de er ikke solgt. Altså, det kan godt være, at folk forventer at få et eller andet. Jeg har en professionel på vej, ikke sådan en stor stationær af de her minidisk på vej, og den er, ja, i starten lå den til mange, mange tusind kroner, ikke? Og efterhånden så rasler den ned på et leje, hvor at man kan handle med tingene, og det tror jeg, man skal vende sig til. Selvfølgelig skal man ikke gå af med det, så ikke man har lyst til at gå af med det, men et eller andet sted, så kan man kan også godt drømme om at få guld og grønne skove, og det må komme ind på det, altså udbud, efterspørgsel, sådan er det bare. Og de her diske er jo ikke, altså, det er ikke guld på ingen måde, fordi de ikke har, altså, de har ikke den, hvad skal man sige, de har ikke den popularitet, altså, mange har den bare liggende i deres skuffer, og der er en guds velsignelse af dem her rundt omkring i de danske hjem, som bare ligger og venter på, og ja, det vil ikke at dø, eller hvad skal man sige, så er det, man kan lige så godt omsætte det et eller andet sted, så. Og skulle der så ske det helt unikke, at der kommer et kæmpe boom, folk går fuldstændig minidisk amok, det får en helt ny revival. Det har aldrig rigtig haft det, men hvis det nu fik sådan en genoplevelse, så vil jeg da sætte stor pris på, at jeg har samlet til gode priser, men jeg vil ikke skille mig af med det på ingen måde, fordi de her, de er kommet for at blive min samling, og jeg vil kun have det bedste af det bedste. Jeg gider simpelthen ikke at have mere skrammel, altså det har jeg rigeligt af endnu. Det her, det er skrammel, ganske enkelt. Undskyld, hvis vedkommende kigger med, men det gør jeg aldrig mere. Man kan dog nok åben for den. Altså den. Nu fik jeg så åbnet den, ikke? Og putter man et eller andet i, og vil prøve at lukke for den, så ja. Så det er prøvet, og det var alt for dyrt i forhold til, hvad jeg har fået ud af det. Så sådan kan det altså også godt gå. Det skal jo på begge veje, som man siger. Så det sidste, jeg lige vil nævne, inden jeg stopper igen, det er, den her disk er så også speciel, fordi at den er lignagtig med kvitteringer og så videre fra Lindemann Radio Hop, som var en af mine yndlingsradiobutikker, hvor jeg handlede i stort set hele mit liv. Og den er savnet stort set hver dag. Jeg savner virkelig den butik. Det var så dejligt at komme derind, og de medarbejdere, der var helt fantastiske. Så, og jeg ved, der er rigtig mange, der savner, men det er jo altså et stoppet kapitel. Så derfor, den her, den har jeg jo lagt på hylden dengang. Jeg i hvert fald ikke kunne købe det, og så har jeg så bare fået den her på mine gamle dage. Det er mega fedt, synes jeg. Så lad den snurre rundt, og lad mig sige pænt farvel til alle sammen, og tak fordi I kigger med på kanalen. Og jeg ved godt, at alle dem, der plejer at kigge uger og sådan noget, I sidder og tænker, at nu er det helt stoppet med det, men selvfølgelig er det ikke det. Men det, sådan er det jo bare i perioder, og det ved I også godt selv. Man kan jo ikke rende at købe uger hver eneste dag, vel, selvom man har meget lyst til det. Nogle gange så falder man også sådan nogle fede, fede uger, man bliver skideglad for. Jeg har her et Longines. Longines er ikke noget dyrt mærke, men Longines-uret her er i den grad blevet et yndlingsur
er mega, mega glad for det. Det er så fedt et ur. Så fik vi også lige lidt ur med i den forbindelse. Men jeg tror egentlig, vi skal sige, at det var det. Og jeg smutter igen, så tak fordi I kiggede med. Hej hej.